Velkommen her til dagens webinar fra IMEL Platform. Jeg har glædet mig som et lille barn til i dag og skulle fortælle jer omkring vores AI-drevet marketing automation, som vi har bygget ind. Altså marketing automation har vi haft i lang tid, men vi har bygget AI ind her ganske for nyligt som en del af vores nye intelligence-funktion. Det er kun mig, der er på dagens webinar i dag. Jeg hedder Kim og har grundlagt virksomheden. Vi kalder den faktisk lige nu for e-mail-platform, og lige om lidt kommer den til at hedde marketing-platform. Og som nogle af jer måske kan se, så kan I se på logoet nede i hjørnet, at vi er begyndt sådan en stille transition hen imod at forny logoet ved først at ændre grafikken ud til venstre, og lige om lidt så ændrer vi også selve navnet. Vi bevarer selvfølgelig domæner og alle de der ting, og hele strukturen og alt på vores website, men vi omdøber navnet på selskabet lige om lidt. Hvorfor gør vi egentlig det? Jo, det gør vi, fordi det er jo meget mere end bare e-mail i dag. Det er jo alle mulige andre kanaler. Det bliver mere og mere alt muligt andet, og der kommer en lang række produkter, som kommer til at spænde sammen med e-mail-delen. Med det, I kender i dag, og meget mere om det på et helt andet tidspunkt, men en af de produkter, som er nye, og som er noget helt andet, jamen det er vores intelligence. Og intelligence bor lige nu inde i e-mail-platformen, men kommer også til at få sit eget liv om ganske kort tid. Der er en chat herinde i øvrigt, hvor I er meget velkommen til at skrive i. Jeg kan lige skrive, at chatten er her. Deltager man på Facebook, så kan vi desværre ikke se med derinde imens, men I kan deltage herinde i det rigtige webinar og stille spørgsmål på chatten. Vi kan ikke dele mikrofonen rundt, det bliver simpelthen for mudret et lydbillede, men I er super velkommen til at stille spørgsmål herinde. Så skal jeg prøve at gøre mit bedste på at flette dem ind i indholdet. Er der noget, jeg ved, der bliver besvaret senere, så springer jeg det bare over, og så tager vi det som en del af det indhold, som vi har planlagt. Vi har lidt travlt i dag. Det er en lang agenda. Det er altid lidt svært at sige, hvordan Søren, hvor skal man lige begrænse sig henne? Så det lyder jeg værd med. Vi skal tale omkring intelligence. Hvad er intelligence? Hvorfor har vi puttet det ind? Så har vi Google som partner på AI. Hvad betyder det? Og lidt omkring, hvad er det her AI egentlig for noget? Lidt facts. Og så egentlig sådan et wrap-up på det første og sige, men det handler faktisk om relevans det hele. Så har vi kigget lidt på at sige, hvor anvender man egentlig AI i dag? Hvilke fordele kunne der være ved at bruge det i jeres e-mail marketing, i jeres marketing automation? Er der nogle områder, som AI specifikt kan gå ind og forbedre? Vi prøver at tage et lille praktisk eksempel og fortælle omkring et rejsebureau. Så vil vi tale helt specifikt omkring produktrekommenderinger, som er det, vi har rullet ud her i første omgang. Tale om, hvordan er det integreret ind? Giver jeg en demo, viser, hvordan fungerer det faktisk inde i platformen, og så en opsummering efterfølgende af, hvordan har vi egentlig sat det op, hvordan fungerer det. Det vi har lanceret, det er første version af vores intelligence. Intelligence kommer til at indeholde en lang række forskellige ting herhen over de kommende måneder. I første version har vi lavet AI med det, der hedder anbefalet til dig, eller recommended for you, og output til e-mail. Hvad betyder det? Jamen det betyder, at der ligger en hel masse arbejde, som I faktisk ikke ser. Det vil I se, når I kommer ind og ser det inde i platformen, så vil I sige, åh, var det alt, hvad jeg lavede? Det slap I da nemt om ved. Ja, det kan man måske godt sige, men det er faktisk alt det, I ikke ser, der er det spændende. Og det skal jeg nok prøve at forklare lidt omkring, hvad er det, og prøve at eksemplificere også, når jeg viser det. Men det er faktisk de sammenhænge, vi skaber i dataene, som har været det kæmpe store arbejde. Fordi vi binder dine feeds, dit produktkatalog, dit artikelkatalog, nuvel, hvis du ikke sælger produkter, sammen med tracking, sammen med adfærd, og er du enterprise-kunde, så binder vi det også sammen med dine dybe data, det vi kalder for one-to-many, og bygger bro ind til historiske køb, og laver det, der egentlig hedder en warm start på AI. Det vil sige, vi starter op med alt det, vi allerede ved,
Har du haft tracking til at køre en periode? Tracking har vi jo lanceret for, ja, det kan ikke engang huske, jeg tror måske det er 9 måneder eller 12 måneder siden. Og du har haft tracking til at køre i den her periode. Jamen, når vi så kobler AI på, så alt det, der er samlet op i trackingen, det vil allerede være der. Og blive ført over i AI'en. Og blive brugt med det samme til produktanbefalinger. Er du lige kommet ind som kunde, og har du ikke haft tracking sat op af gode grunde tidligere, jamen så har du sandsynligvis en mængde data i dit økonomisystem, i din webshop allerede med købsdata. Så kan vi også warmstarte AI'en ved at tage dem. Og det er det, der egentlig står her med one-to-many, med historiske køb. Men alt det kommer vi tilbage til. Så det er sådan lige en opsummering, og så lige et billede af, hvordan ser det faktisk ud, når man har sat AI op ind i platformen. Der er sådan lige et view. Vores AI kører lige nu i en limited beta. Det vil sige, hvis du gerne vil med, så skal du lige række ud til os. Bare række ud til mig direkte, eller række ud til vores support, og sige, jeg kunne godt tænke mig at komme med. Og hvorfor kører det i limited beta? Jamen det gør det faktisk, fordi vores partner på AI kører limited beta på produktet. Og det vi gør lige nu, det er, at der er mennesker, der kigger på de ting, der kommer op. Der er simpelthen engineers hos Google, der sidder over i USA, som kigger på at sige, okay, opfører vores algoritme sig optimalt i forhold til lige nøjagtigt det, der kommer op. Så der er et begrænset antal sæder, men vi skal selvfølgelig nok gøre alt, hvad vi kan, for at få alle jer, der gerne vil med ind på det her, sådan at I kan komme med i demoen. Nogle af de resultater, der er set so far på det, jamen de er ganske voldsomme. Vi har set op til 90% øget click-through rate på kampagner, op til 40% øget conversion rate, op til 50% øget revenue, der er drevet på produkterne i forhold til, at man sælger mere, end man ellers ville have gjort, laver et opsalg på det. Og det sidste tal, det er i forhold til den totale omsætning, virksomhederne har haft, jamen, så har vi faktisk set en øgning på 5% i sessionbaseret, men altså op til 50% reelt forøgning på ordrestørrelser. Så det er ganske store tal, det er ganske voldsom impact, det kan have på jeres forretning. Og det kan have både en impact på den loyalitetsskabende del og på den salgsmæssige del. Det her det er jo sådan meget på den salgsmæssige del. Den loyalitetsskabende del, det kommer vi også tilbage til her lige om lidt. Og hvad er kunstig intelligens så? Ja, det er jo ikke menneskelig intelligens. Man er meget, meget langt fra. Jeg ved godt, der bliver sat mange skræmmebilleder op, hvor man siger, kommer robotterne lige om lidt, og så bum, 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 og så har de taget over, og så er computerne fuldstændig selvkørende, og lige om lidt, så har de udraderet menneskeheden. Det tror jeg simpelthen ikke på, kommer til at ske, og nu har jeg brugt meget lang tid på at dykke ned i det hemmelige og kigge på, hvor langt man er kommet. Det er klart, der kan sandelig være brug af AI, som ikke synes, vi tjener menneskeheden, og som ikke er særlig god brug af det. Og det er selvfølgelig ikke det, vi er ude i her. Vi er ude i sådan en, kan man sige, relativ, hvis man sådan med rette skulle prøve sådan at kigge på det i et stort billede, så kan man sige, at det er en relativt simpel anvendelse af AI. Det kan godt være, at AI'en ikke er simpel, og det vi analyserer ikke er simpelt. Men formålet er egentlig relativt simpelt, at sige, at vi skal øge relevansen, så vi øger kundeoplevelsen, forbedrer kundeoplevelsen og øger salget. Hvad er AI så? Jamen det er regler, som kan lære af tidligere handlinger. Det vil sige, at man kan skubbe syntaksen lidt i forhold til de tidligere handlinger, og så forbedrer reglen sig. Og det kan man så bruge til at finde mønstre, analysere big data, automatisere processer. Og det er det, vi gør i Intelligence. Vi tager simpelthen jeres produktkatalog, og så læser vi produktkataloget.
Så siger jeg, det gør I det allerede med feedsene. Jamen det er rigtigt, og det er faktisk fuldstændig samme funktion, så I skal ikke sætte mere op, hvis I allerede har sat feed op. Jamen så er det det, der er der. Men det vi så yderligere gør, det er, at vi læser faktisk indholdet af produkterne. Det vil sige, vi går ind og læser sammenhænge i titler, URL'er, de metadata, altså den beskrivelse, I har lavet. Og så summerer vi hele produktkataloget op på den måde, og også kigger på kategorisammenhængen og alt muligt andet, som I har lavet og bygget, og som I måske kender i dag fra e-mail-platform, hvor I kan sige, jamen, hvis I har sat trackingen op, folk, som har kigget på varer i den her kategori, men ikke købt, hvad vi gerne rammer noget til. Alle de der ting går vi jo også ind og arbejder med her og bruger, men vi sætter bare algoritmen til at analysere det. Og vi tager også alle de dybe data. Så alt det er en del af vores big data billede. Og hvad så? Jamen så træner modellen fra vi enabler det, til vi har, til I kan bruge det, til at outputtet er, som det skal være, der går der en lille uge. Det kan godt være, at det kun går 3 dage, det kan også være, at det går 5 dage eller 6 dage. Og hvad så? Jamen, så er algoritmen klar. Så når I skal sende noget afsted, og lige om lidt vil lægge det på jeres website også, jamen så kan vi aflevere op til 100 produkter inden for cirka 150 millisekunder. Og hvad er det? Jamen det er jo lige godt en tiendedel af et sekund, så det er jo lynhurtigt. Og 100 produkter har I jo ikke brug for. I har jo måske brug for 5 produkter, eller 8 produkter et sted, eller 6 produkter, eller hvor mange I nu har lyst til at putte ind. Men algoritmen leverer hele tiden de her produkter ud, og den leverer dem i en rækkefølge, der siger, at de mest relevante produkter bliver leveret ud først. Vi har også kigget lidt på at sige, hvad er sådan state of the universe egentlig med kunstig intelligens? 30% af alle virksomheder vil bruge AI i mindst en af deres salgsprocesser i 2020. Og så kan man sige, jamen hvad betyder det? Jamen det betyder jo, at der findes CRM-platforme, som begynder at putte noget AI og sige, jamen hvem tror vi egentlig mest er tilbøjelig til at købe? Og så kan man sige, jamen det kunne være en del. Det kunne også være her, hvor I siger, nu lægger vi det ind. Det er jo også en del af jeres salgsproces, at I putter AI ind i jeres e-mail marketing på jeres website. Så vil I jo også være en af de virksomheder, som bruger AI. 61% af virksomheder mener også, at AI er det mest kritiske aspekt af deres datastrategi. Det er meget sådan et, kan man sige, egentlig en konstatering af, at datamængderne er blevet så store, at vi har altså brug for noget, og det er noget af de her selvlærende regler, det her AI, til at analysere dataene og hjælpe med at finde mønstre og finde det mest relevante output. Og så mener Accenture, at om cirka 15 år, så er det med til at generere en enorm stor ekstra omsætning. Og måske mest interessant, så er det, at 84% af alle virksomheder mener, at AI er nødvendigt for at opretholde deres konkurrenceevne og dermed position i markedet. Men de fleste virksomheder og barrieren, jeg har ikke taget tallet med, men det er meget, meget, meget højt, det er også over 80% af virksomheder, har simpelthen svært ved at overskue implementere det, fordi de mener, at barrieren for at komme til at bruge AI er alt for stor. Og det er altså heller ikke nemt og kode alt det her, og samle alle de her data, holde styr på de her store datamængder, og lave alle de her strukturerede data, der gør, at vi kan træne en model og levere et output. Og jeg håber i dag, I vil sige, okay, det har I godt nok gjort nemt. For jeg sad faktisk med den der fornemmelse, da vi havde lavet funktionen, eller da jeg havde tegnet den første gang, sådan mange af de der nye funktioner i vores butik starter med, at jeg får en skør idé og tegner et eller andet, og så angriber mit produkthold,
på en pæn måde selvfølgelig, og siger, prøv at høre, jeg synes, vi skal lave det sådan her. Vi skal lave det så simpelt. Og så sad jeg med den der fornemmelse og tænkte, det var godt nok ikke meget brugerflade, vi lige havde fået lavet ekstra her. Og det er jo, så kigger jeg på det bagefter, fordi en af mine sådan store kæphester, det er faktisk at fjerne knapper i vores brugerflade. De synes jeg er skide irriterende, hvad det angår. Fordi jeg kigger altid, når vi laver noget, så siger jeg, der er tre knapper her, kunne vi måske nøjes med at lave to? Fordi så gør vi det lige væsentligt nemmere for vores kunder at betjene den her funktion. Og sådan gjorde vi også i udtalt grad med AI'en. Og hvad er det, det handler om? Jamen det handler faktisk om relevans. Det handler om at skabe en bedre oplevelse. Vi har så travlt. Det er måske også sådan lidt en kliché, der bliver sagt, men det er også rigtigt. Og vi er i hvert fald blevet meget utålmodige. Vi forventer at få en god oplevelse hele tiden. Prøv at kigge på Google, hvis vi ikke lige taler den her del, som, hvor de sælger adgang til algoritmer, men prøv at kigge på hele deres reklamedel, som jo er den største del, jeg tror det er 86% af deres omsætning, kommer fra reklamer. Læs det her i deres regnskab. Facebook, det er det samme. Prøv at kigge på, hvor mange kræfter, hvor mange penge de bruger på AI, for at give dig det mest relevante nyhedsfeed, det mest relevante produktfeed, de mest relevante søgninger. Så jeres kunder bliver jo forventet i alt det her social tech og alt det her søgetech, som de sidder og bruger hele tiden. De bliver forventet i den henseende, at der bliver skabt enormt høj relevans. Og det øger jo tryk og et modtryk, så alle ønsker relevans, og alle ønsker en personlig oplevelse. Og det forstår loyalitet, når man gør det. Jeg tror, de fleste af jer, og det er ret, det er ret utaknemmeligt i virkeligheden, hvis I har sendt en dårlig kampagne ud, I måske har og sidder og tænker, jeg skal lige have den her e-mail-kampagne rykket afsted, og puha, og vi mangler også lige lidt salg i dag, og bum, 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 og så laver I noget for hurtigt. Og så får I skubbet det ud af døren. Og så er åbningsretten måske ikke skidegod. Så påvirker det faktisk ofte åbningsretten på det næste også. I hvert fald, hvis man laver sådan flere upser. Det er jo noget skidt. Og det er jo en af de ting, som vi går ind her og siger, når vi nu lader AI'en putte de mest relevante produkter i, så når jeg åbner den, så er der det, jeg forventer at se, det jeg forventer at modtage. Okay, så laver det intelligent, krydssalg, opsalg, trimme det hele. Jamen, så giver det jo endnu mere. Så vil I jo se nogle af de tal, som jeg præsenterede på et af de første slides. Lige en lille afstikker, hvor bruger man egentlig det her henne? Jamen det bruger man til salg og marketing, til at lave lead scoring med. Vi har en lead scoring, og der ligger faktisk også nogle algoritmer i den lead scoring. Man bruger det også til at kigge på, hvem tror vi er mest tilbøjelige til at købe. Og det ligger faktisk indbygget i den her algoritme, som I vil se i dag. Man bruger det også til at forecaste med. Det kan vores CRM-system blandt andet, det vi bruger selv. Og der ligger en hel masse forskellige andre ting. Det kommer meget ind i customer service, kommer meget ind i chatbots. Vi ligger og arbejder rigtig meget på chatbot-delen i øjeblikket. Vi ligger og arbejder meget sådan på hvad skal man sige, semantik og sådan nogle ting i at kigge på trends i tekst, og hvordan kunne man gøre. Det er noget af det, vi planer at bygge ind senere i nogle af vores produkter også. Cross-salg og opsalg, det ligger bygget ind i algoritmen her. Kommer med nogle flere algoritmer inden for meget kort tid, sådan version 2 af Intelligence, som også kan det. Og så er der en hel masse andre ting, og så har man pinnet e-mail marketing ud som en helt for sig selv også, at sige, hvor mange har egentlig lyst til at bruge det der. Og det er fordi, det er så oplagt. Så det er selvfølgelig derfor, vi har lavet det også. Og hvad er fordelene så, ved at bruge det i marketing automation? Jamen, fordelene er mange. Og meget af det kan du allerede med det, vi har lanceret i dag. Men vi tager AI længere. Vi tager AI længere end fra bare at være produktanbefalinger. Vi tager det også ind til at være anbefalinger af kunderejser. Og det sidder vi og arbejder på i øjeblikket. Du kan allerede optimere emnelinjen med det, vi har lavet i dag.
fordi vores feed-funktionalitet kan optimere emnelinjen. Det vil sige, det mest relevante produkt er det første, som algoritmen leverer. Det vil du kunne putte ind op i emnet. Og vi har i dag noget, der hedder prefix og suffix, det vil sige, du kan putte en konstant ind før din variabel og efter din variabel. Hvad betyder det? Tal dog dansk. Jamen det skal jeg lige prøve at gøre så. Lad os nu, jeg roder lige min præsentation her. Det er ret dårlig stil, men jeg gør lige alligevel. Prøv at se her. Hvis vi nu, vi skal lige have lidt mere plads, så vi gør lige sådan her. Prøv at se, hvis vi nu går ind og skriver, vi har reserveret, og skal der ikke stå et kolon, så skal du skrive lige xxx til dig i 2 dage. Det kunne være et eksempel på en emnelinje, hvor man siger, jamen det der faktisk ligger her, sådan der, og det der ligger her, sådan der, det er konstanter. Og xxx kommer fra algoritmen, kommer fra feedet. Så det kunne være titlen på dit produkt, som putter ind, hvor du siger, hov, det er det mest relevante, vi regner med, personen vil købe ud fra deres adfærd, ud fra hvad de ellers har arbejdet med. Så det vil man kunne, sådan vil man kunne bruge det også. Så er der alt det her med fremtidig engagement, og sige, hvad tror vi egentlig? Hvad tror vi, personen vil gøre næste gang? Tror vi, det er mest hensigtsmæssigt at sende dem en sms? Ser vi, de åbner sms'er mere end e-mail? Og der putter vi også algoritmen ind på det, og laver nogle ting, så det sidder vi og arbejder med. Vi kigger også på algoritmen som en del af vores personalized send-projekt, hvor vi siger, hvornår er det bedst at sende en kampagne afsted? Hvilken frekvens åbner den pågældende person mest med? Så det er noget af det, vi arbejder på i vores AI. Der bliver spurgt, om man kan integrere over mod andre kommunikationsformer. Jamen det kan man. Vi har bygget andre kommunikationsformer ind. Også social audiences. Facebook Messenger bygger vi ind nu. Der har været meget sådan virak omkring det, og hvordan kunne man bruge det, og hvad med GDPR, så vi har sådan holdt lidt på hesten, og Facebook har også været meget sådan meget påholdende med at åbne op i forhold til Europa på det. Men SMS er bygget ind i dag. Audiences mod Facebook, Google, LinkedIn er bygget ind, og vi kan også få leads tilbage igen fra LinkedIn og Facebook og Google også lige om lidt i øvrigt. Så det er sådan omni-channel eller multi-channel om du vil. Og der er en hel masse områder, som AI så kan forbedre. Så kan man sige, jamen, det er et eksempel for et skærmdom fra vores side, eller fra vores platform, undskyld, der ligger herovre til højre, hvor der er sat nogle produkter ind. Og det vil selvfølgelig være jeres produkter, som vi bruger for jeres feed af. Der er hele den her predictive personalisering, altså hvad tror vi den enkelte person er mest tilbøjelig til at købe? Jamen det er tilgængeligt nu. Smart segmentering ud fra det er også tilgængeligt nu, fordi den laver egentlig segmenteringen som en del af algoritmen, det kommer jeg lige tilbage til. Workflows, som jeg forklaret på foregående side, jamen det er på vej. Optimerede emnelinjer indhold i mails, jamen det er tilgængeligt nu, med det vi kalder dynamic delivery. Det er en funktion, som ligger faktisk, når du skedulerer en kampagne, det vil sige, når du eller sender den med det samme, og siger, jeg vil gerne sende den her kampagne. Hvis vi detekterer, at der er indhold fra feeds i kampagnen, så kommer den op og siger, hov, vil du bruge dynamic delivery? Så kan I bare prøve at klikke det til, så kommer nogle af de her funktioner, som jeg snakkede om på den foregående side. Afsendelsestidspunkter og frekvens, håber vi når her i Q4, eller så når vi det i Q1. Præcise splittest med AI, vi vil rulle vores splittest ud, sådan som generelt funktioner, så putter vi også noget AI-optimering ind på det. Og så kan man sige, jamen, hvordan? Ja, det kommer vi lige tilbage med, noget af det vil vi heller ikke løfte sløret for præcis, hvordan vi gør. Men man kan sige, alene det, at du kan lave dynamisk indhold, der indeholder ting, som er optimeret med algoritmerne. Altså, hvilke produkter skal personen modtage, hvordan skal emnet og sådan nogle ting se ud. Det vil måske også minimere behovet for splittest. Fordi man kan sige, hvorfor skal man splitte det, hvis det her det er det mest optimerede? Det er der sikkert en hel masse af jer kloge marketinghoveder, som,
som kunne have en anden holdning til at sige, så kunne jeg godt tænke mig at splitte på statisk emnelinje kontra dynamisk og sådan nogle ting. Og det kan man måske også godt gøre, og man kan lave nogle ting, men i virkeligheden, så bliver det måske mere og mere omsonst. Så er der en analysedel, som vi gør tilgængelig i version 4 af vores intelligence, og åbner det op mod eksterne analyseværktøjer også. Et lille praktisk eksempel. Lad os nu sige, at du driver et rejsebureau, og vi kan se, eller algoritmen kan se i dine trends, at folk, som booker rejser til London, jamen de booker også rejser til Paris. Jamen så læser vi alle dine produkter, alle dine rejser som feeds. Vi læser alle din ordreinformation som dybe data. Vi scorer hele tiden adfærden på sitet med trackingen. Og så tager algoritmen alle de her data, og så finder algoritmen de her trends, der siger, nå ja, vi kan se de her, der køber London. Og det kunne være, at I siger, okay, vi vil gerne lave noget afledt på London, fordi vi markedsfører London. Var det ikke dejligt i London? Og det kunne være sådan opfølgende, en der ligger i et flow. Og så siger systemet, jamen, dem tager vi lige og laver et segment på. Ligesom I kender, man kan lave segmenter. Og så sender I noget indhold ud, som baserer sig på AI. Og så vil AI'en sige, okay, hvad vil være det bedste at sende til de her folk, hvis det ikke skulle være London? Så kan man lægge et filter ind og sige, det må ikke være London. Så det filter kan man bare lægge ind i dynamic content og sige, når vi filtrerer London ud. Så, og I kan også bare lade algoritmen sende det generelt ud og så sige, om den laver scoringen og finder ud af, hvilken destination skulle det være. Og man kan også filtrere outputtet. Det kan man i hvert fald i vores version 2. Vi har ikke puttet det på i version 1. Men man kan filtrere outputtet og sige, vi vil kun dem, fordi vi har tilbud på Paris, vi vil finde de personer, der er mest hvad skal man sige, tilbøjelige til at vil købe Paris. Dem vil vi gerne segmentere ud og lave noget på. Så er der sådan helt almindelige produktrekommenderinger, som I kan se herovre. Jeg kan se, at Flemming, der har hjulpet mig med at lave slidesene, han er glad for Adidas sko, så han lavede lige et dom fra deres side af. Så der er sådan nogle typer af rekommenderinger. Og der ruller vi 4 typer af rekommenderinger ud, og vi ruller 3 målpunkter ud, og gør det nemt, når I implementerer det. Og det er meget sådan den her, hvad man siger, den mest anvendte model, jamen det er den, der hedder anbefalet til dig. Så er der andre items, som du måske kan lide. Der er items, som bliver ofte købt sammen. Og så er der sådan en helt særlig disciplin, som hedder at få det mest muligt ud af indkøbskurven. Det vil sige, folk har puttet 10 produkter, og det var måske mange, men så 4 produkter i kurven. Du vil gerne have dem til at nå en bestemt basket size, altså køb for noget bestemt, fordi ellers så er ordren ikke så fantastisk for dig at håndtere. Så kan algoritmen med en hel masse regeltrimning, hvor du siger, jamen, jeg vil have en basket på 700 kroner, det er mit optimale, så kigger den på og siger, hvor meget ligger der for i penge i kurven i dag, og hvordan optimerer vi det. Så sådan nogle ting kommer vi også med. Og så kan du optimere mod at få flest af klikker, optimere mod konverteringsraten, eller optimere mod omsætningen i den enkelte session. Og man kan sige, recommended for you er så en blanding af at få højst konverteringsrate og flest, der klikker på de produktanbefalinger, der kommer. Og hvordan kan man så integrere AI? Ja, man kan integrere det i e-mails, på kampagner og flows, som jeg har prøvet at fortælle lidt tidligere. Du kan også putte det på dit website, og du kan putte det på din webshop. Og det vi har rullet ud lige nu, det er version 1. Version 1 kan putte produkter ud i e-mail. Version 2, der tilføjer vi web, og vi tilføjer timing og optimering af tidspunkter. Version 3,
der kommer der mange flere kilder og features. Der kommer vi til at integrere nogle forskellige kilder, som hver ind. Det er ikke nødvendigvis en AI-ting, men det er en del af vores intelligence, som blandt andet rummer AI, og lige nu kan man sige, rummer den kun AI i version 1. Men så kommer der en værre kilde, som kommer til at opdatere kontakterne inde i dit system, hvis du slår det til. Og den vil så sige, nå okay, vi kan se, at her hvor den her person er ud fra den geografi, de afslører på deres IP-adresse, når de klikker, så kan vi se, at vejret i de næste x tid, der kommer nogle forskellige ting at vælge imellem, bliver sådan og sådan. Så kan du filtrere på det og sende produkter. Hvis du kan se, at det bliver regn om en uge, så kan du måske lave en kampagne, der siger, at dit barn klædt godt nok på til det kommende regnvejr i daginstitutionen, eller hvordan man nu vil gøre det. Det kan I sikkert finde på meget bedre end mig. Og vi kommer med en hel masse forskellige andre ting. Og så kommer vi også med nogle filtre ting. Vi kommer med nogle segment ting, som kommer til at basere sig på meget af det her AI, og kommer til at basere sig på en lang række forskellige andre regelting. Nå, nu kan jeg vist ikke holde den meget længere, bare med at stå og trykke slides frem og tilbage. Nu skal jeg til at lave noget, kan jeg se, i forhold til at vise jer, hvordan fungerer det så egentlig. Og jeg har lavet sådan en spiseseddel her på, hvad er det, vi skal igennem. Den ligger her. Og den er egentlig lavet dels, jeg kan huske det bagefter, hvordan man sætter det op, og sådan lavet, så jeg faktisk også kan huske det selv. Så jeg har en konto her, hvor Intelligence er aktiveret. I vil ikke se den på jeres konto, medmindre vi åbner for jer. Den ligger hernede under hjertet. Så det, man starter med, det er, at man opsætter et produktfeed, ligesom I kender det. Og produktfeed ligger herovre under integration, eller sorry, integration, eller integrationer, og feeds og sitemaps, det blev sådan en god Danish-English blanding, ligger her. Og så kommer man ind og siger, jeg vil gerne sætte mit produktfeed op. Vi kan se, at jeg har 4 produktfeeds allerede. Og lad mig starte med produktfeedet. Det ligger her. Der er åbent. Kopierer vi lige op i clipboardet. Går over igen og siger, det skal jeg lige sætte op. Det ligger her. Og her er min feed. Der. Feedwallen, den var der. Så giver den lige et navn. Den kalder vi lige Crea Villa. Og det er et Google Shopping feed, det her. Og så vælger vi lige feed-typen og siger, det er et Google Shopping feed. Vi er sådan set ligeglade med, hvad det er for en feed-type. Det er bare vigtigt, at den indeholder informationer nok, for at vi får et datagrundlag, der er godt nok til AI. Man kan en hel masse forskellige ting hernede med produktfeedet. Det kunne være, nogle virksomheder gemmer deres produktfeed bag et login og siger, vi er nødt til at logge ind først, så kan vi vælge det. Det kan også være, at der er nogle produktfeeds, og det er der nogle bestemte. Det er derfor, blandt andet, at I kan vælge nogle forskellige typer her. Nogle af de her webshops har lavet paginering i produktfeedet. Og det, jeg tror meget, de har gjort det også for at skåne deres system for hastighed. Og så skal man lige slå det til, og ellers så få vores support til at hjælpe jer med at sætte det op. Så nu gemmer jeg lige mit produktfeed. Nu kan I se, nu er den in progress med at køre. Og jeg skal lige sætte mit sitemap op også. Sitemappet bruger vi til at læse alt det, som ikke er produkter. Og vi bruger det til tracking, vi bruger det til segmentering, og vi bruger det også som en del af grundlaget til AI. Så den sætter vi også lige op. Den kommer her. Og nu fik jeg lige trykket på. Sådan der. Fik trykket på en genvej. Der. Og så vælger jeg simpelthen at sige, at det her det er et sitemap. Og når jeg så har sagt, at det er et sitemap, så gemmer jeg den bare. Så behøver jeg ikke at angive mere, og så vil den køre. Så kan I se i mellemtiden, at mit produktfeed ligger her og siger, jamen der var new items i mit produktfeed, og jeg kan gå herover og se, hvad er det for nogle tags, der ligger i produktfeedet. Og så kan I se, der ligger alle de her tags. Og det jeg egentlig bare har gjort, det her er en WooCommerce shop, som i øvrigt tilhører min kone, så den fik jeg lige lov til at låne her i dagens anledning. Og der har vi bare lagt et gratis plugin på den her WooCommerce, som kan lave et Google Shopping Feed ud fra WooCommerce-kataloget. Så det er ganske, ganske simpelt. Og så ligger sitemappet her, og så kan I se, at jamen, den har også fundet new items.
Og det er et helt normalt sitemap, og langt, langt de fleste shops eller websites har et sitemap. Hvis de ikke har det, så tal med dem, der har udviklet det, eller kører i noget open source eller andet, jamen så læg et plugin på, langt de fleste SEO-plugins til f.eks. WordPress, eller Drupal eller andet, jamen de genererer automatisk et sitemap. Så nu har jeg sat de her to ting op, så nu kan jeg gå ind og opsætte min tracking. Nu kan jeg se, nu ligger der en tracking i dag til en liste. Den der vil lige ligge, den bruger jeg til nogle andre demoformål, men vi laver lige en ny her forfra. Som en del af tracking, der er der noget lead scoring og nogle ting, man kan påvirke. Det lader vi lige stå som standard. Det er ikke det, webinaret i dag handler om. Så vi går videre, og så går vi over og vælger en liste. Jeg har oprettet en liste for inden, som er en testliste, med dummy modtager på, så jeg kan vise den til jer i de her heldige GDPR-tider. Og så kan I se, her er mit produktfeed, Creavilla Google Shopping Feed. Og så bliver jeg spurgt og siger, om indeholder det produkter? Ja, det gør det. Det er, man siger, algoritmen her er beregnet til produkter. Man kan godt vride den og køre den på artikler og andet indhold, men den er altså trimmet til at optimere output af produkter. Så skal jeg lige fortælle, hvad hedder urlen på mit site. Så skal jeg teste lidt her, sådan. Og så skal jeg vælge mit sitemap, og den er der. I kan se, der er et Creavilla sitemap. Og så kan jeg trykke test, og så åbner den simpelthen mit sitemap her. Og så kan jeg gå ind og sige, om nogle af de her sider skal give flere point, hvis man besøger dem. Og det har noget med lead scoring at gøre. Og det undlader vi også at gøre her. Og måske skal jeg lige knytte til, at nogen undlader nogle bestemte sider i sitemappet, så dem skal søgemaskinerne ikke læse. Men det kunne være, at I vil segmentere på, at kunderne har besøgt de her sider. Så skal I lige tilføje dem manuelt herover. Så nu lukker vi den igen. Så skal vi tage scriptet her og kopiere ind. Så jeg siger copy. Så kan I se ned i bunden, at det er succesfuldt kopieret. Nu går jeg over på mit website. Så har jeg installeret sådan et plugin til WordPress, som er sådan et header footer script et eller andet. Og så kopierer jeg scriptet og lægger ind her imellem. Og så trykker jeg save settings. Sådan her. Og så går jeg tilbage. Kan jeg lige se, at den lige skal nå at gemme den herover. I kan se, hvad der sker, hvis jeg trykker next her, og den ikke har verificeret den. Så siger den simpelthen, at scriptet er failed. Det er simpelthen ikke blevet verificeret. Så jeg kan trykke next igen. Og så kan I se, at den er stadig failet. Det her site kører på noget, der hedder VP Engine, og de cacher rimelig meget. Så vi går lige ind og purge kassen. Sådan der. Og så kan I se, nu har den valideret, at scriptet ligger der. Så det vil sige, at nu er scriptet rigtigt. Så kommer der noget her, så siger den, vi har detekteret, at dit website, webshop, bruger WordPress. Vil du load alle defaults for WordPress? Jamen det vil jeg gerne. Så får jeg så nogle add to cart events og remove for cart events. Men nu skal jeg begynde at bygge hele opsætningen af mit feed her. Så jeg skal mappe informationer, altså man kan sige, jeg skal bygge en struktur ind i det. Så når her står der product linked urlen, så den skal jeg over finde herover, og så skal jeg sige, hvor er mit, skal lige se om jeg kan læse når min mikrofon og alt muligt andet, jeg har puttet på her. Den var der var linket. Så verificerer vi, at den var sådan. Og så er der et, og det er altså ikke fordi vores ur er bagud på serveren, det er simpelthen fordi vi laver et timestamp på det tidspunkt, jeg starter med at sætte trackingen op. Så hvis der er nogen, der undrer over, at den er 5 minutter bagud, så vil det tage 5 minutter så far at sætte trackingen op. Så skal jeg have kategorien, den ligger der. Og ID'en på produktet eller varenummeret, den ser sådan ud. Og nu skal jeg så putte nogle flere forskellige ting på. Jeg skal have product titlen. Den er sådan der. Putter lige en mere på. Og description, det er fordi jeg sagde før, at vi bruger beskrivelsen af produktet og metainformationen der til at finde ud af, hvad er relevansen imellem produkterne, blandt andet. Så er der en language code, vi skal bruge, fordi vi er nødt til at vide, hvad er det for en sprog, når vi skal sætte algoritmen til at læse. Jamen, så er det jo vigtigt, at vi ved, hvad er det for en sprog, så vi faktisk kan læse det optimalt. Så nu går vi lige herned, nu kan se, nu har vi puttet alle tingene ind, og det er dansk, sådan der. Hvis I havde et felt, hvor sprogkoden lå i, så kunne I vælge den, det havde jeg ikke her.
Så derfor går jeg ind og vælger det på en liste og siger, at det er dansk. Så er der prisen. Den ligger der. Og heldigvis kan man kun gøre det her én gang. Så er der currencyen. Den, hvis man har den i et felt igen, så kan man gøre det. Ellers så ligger det her. Der har vi altså lige snydt lidt og sorteret nogle af de steder, hvor vi har flest kunder op først. Nu skal jeg se, om jeg kan ikke huske, om jeg har en udsalgspris i det her feed. Nej, det har jeg ikke. Hvis man har en udsalgspris, kan man bruge det til en hel masse ting i forhold til at mappe op, om folk køber tilbudsvarer, man kan segmentere på det også. Så er nogle andre, der er ret vigtige. Det er ret vigtigt, om varen er på lager eller ej, fordi det giver jo ikke så meget mening, at vi ligger og skyder produkter ud på varer, der ikke er på lager. Så det kan man filtrere på. Man kan også filtrere på det generelt. Så er der billede. Vi læser faktisk også billedet og finder trends i billedet og siger, hvad er det for et produkt ud fra billedet. Så det skal lige have image-linket. Og sådan kan vi mere sætte op. Hvis man har en subkategori, det har vi ikke her. Så kan man definere check-out-flowet, og alt det kan man bruge i forhold til feedet. I forhold til tracking generelt, at man kan sige, jamen, har folk besøgt mit check-out-flow, så kan jeg lave marketing automation på det med vores flow-billeder. Det lader vi lige være med at sætte op her. Det tager lidt tid at sætte op også, og det handler, kan man sige, det her webinar ikke om. Så nu har jeg defineret alt det her, og så saver jeg det. Vi skal lige give den et navn også. Det var nok en god idé. Krevilla tracking. Og så gemmer vi den der. Sådan. Så går det lidt øjeblik, og så kan I se, så er den savet, og der står, den er aktiv, fordi vi havde lige indsat scriptet på siden. Så nu har vi bygget det og sat det op. Så det vi egentlig har gjort nu, det er, at vi har bygget bro imellem tracking, altså den adfærd, vi samler op, og jeres sitemap og jeres produktfeed. Og alt det her, det ligger i vores premium subscription, som er den, kan man sige, den største volumen af vores kunder har. Typisk vores største kunder, og også kan man sige, den største del af vores forretning, har enterprise-produktet. Og enterprise-produktet har dybe data og et par andre funktioner også. Så nu skal vi lige have mappet de dybe data op. Det er jo fordi, vi skal have fat i alle de historiske ting. Nu skal jeg lige finde den her. Nå, den ligger øverst, så den er nem at finde. Går jeg ind i min one-to-many data her. Nu skal I se. Så der har jeg sagt, det er den her liste. Det er dybe data eller one-to-many. Og så har jeg en struktur, der ligger hernede. Så det, jeg kan gøre nu, det er, jeg kan tage alle mine historiske købsdata fra mit ERP-system, fra min webshop, fra hvor jeg nu ellers har mine transaktioner. Og så kan jeg mappe dem op med den struktur, I så før. Altså kategorier, dato og pris og alt muligt andet. Og sørge for, at det bliver puttet ind i algoritmen. Så vi laver sådan en warm start, så I med det samme kan få de bedste produktanbefalinger ud fra al den historik, der ligger inde i jeres system. Og som måske også ligger der fra før, I er blevet kunde hos os. Det her, kan man sige, den her struktur, den kunne se ud på alverdens måder, fordi vi har egentlig ikke nogen datamodel her. Det er jeres datamodel. Så den kan være bygget fuldstændig, ligesom I har lyst til, den skal være bygget. Så derfor er øvelsen lige nu, at vi laver, kan man sige, for os er det egentlig kaos, for jer er det jo jeres datamodel, og I kan måske kende den og sige, nej, det ligner fuldstændig min webshop, eller fuldstændig mit økonomisystem, mit ERP-system. Men for os er det egentlig bare, ja, data i en eller anden struktur. Så nu bygger vi det lige sammen med vores struktur. Så det, man kan gøre her, det er, at man kan gå ind og sige, jeg vil gerne have datoen. Og så kan vi se, her er min Creavilla-test. Og hvad er det så? Hvor ligger datoen egentlig henne i alt det her? Skal jeg ligesom, jeg kan, den er der, purchase order data, så har jeg mappet den. Så kan jeg gå ind og sige, når her er name. Hvad er name? Jamen, det er faktisk min title. Så har jeg et ID. Jamen, det er mit produkt ID, der ligger der. Så har jeg en price. Jamen, det er ikke min udsatspris, det er min pris. Så skal jeg lige sige, jeg kan ikke huske, om jeg har der mount herinde også. Jo, det har jeg der. Så har jeg et total amount. Skal jeg sige, den er ikke nødvendig at mappe op. Jeg skal ligesom, der er mere, jeg har brug for at mappe op.
der ligger der. Det er lige med at holde tungen lige i munden, når man mapper det op. Jeg tror ikke, jeg behøver at mappe mere op. Så nu har jeg mappet det her også. Så det vil sige, nu har jeg rent faktisk skabt grundlaget for at få alle mine historiske data lagt med ind og gjort til en del af algoritmen. Så nu kan jeg bare gå, kan vi lige gemme den og gå ud. Nå, en god idé, så skulle vi starte forfra. Og nu kan vi gå ind i intelligence og ind i AI-mapping. Og så sige, jamen her har vi noget test, der ligger over, har jeg glemt. Og product price er ikke mappet op, så må jeg lige tilbage igen. Det kan være, at jeg var lidt forkert felt, eller ikke fik mappet den rigtigt op. Det kan være, der er en... Skal lige se, om det er mig, der har mappet den forkert op. Det kan jeg simpelthen ikke huske. Det kan være, det er den der, jeg skal mappe op der. Det prøver vi lige. Sådan der. Så nu kan jeg gå ned og aktivere min AI her og sende dataen ind i algoritmen. Hvad er det så for nogle data? Jeg kalder den lige noget der. Sådan der. Hvad er det for nogle data, vi så rent faktisk sender? Jamen nu går der en stor proces i gang. Så det vi sender nu, det er jeres feeds, altså produktinformation. Vi sender den historiske købsinformation, hvis I er enterprise-kunder og har de her dybe data, som var de sidste, jeg lige mappede op. Og vi sender al adfærden fra tracking. Den sender vi også over. Så det vil sige, alle de data bliver nu lagt ind, og så begynder træningen af modellen, så vi er i stand til at putte resultater ud i mailsene helt automatisk. Det tager lidt tid at træne modellen. Det tager nogle dage, som jeg sagde før. Så jeg kan ikke vise jer det egentlige output. Men jeg kan vise jer, hvordan vi sætter det op. Og det gør vi herinde. Jeg kunne sige, at vi vil gerne skabe en kampagne. Så skal vi lige vælge den rigtige liste, der ligger her. Sådan. Og så kalder vi den bare, vi kunne kalde den AI Webinar. Vi starter lige fra ingenting. Og så loader vores drag and drop editor herinde. Og den er her. Vi kunne lige lave en lidt pænere farve. Sådan. Jeg ved ikke, om det er pænere, men der er noget for lyser. Og sådan, så vælger vi lige, vi tager bare lige et modul, der ligger her. Det er ikke det, der er så vigtigt. Det er ikke hele designdelen, der egentlig er så vigtigt. Så nu har jeg puttet ind til, hvad der kunne være to produkter. Og så siger vi til det her, nu skal du blive til et feed. Sådan, så blev den til et feed. Og så skal jeg tage, hvad er det for en feed-type? Jamen det er et Google Shopping feed. Og så trækker jeg den her op. Sådan. Og så kan jeg vælge, nu kan I se nu, alt det her lukket ned. Nu kan jeg vælge et eksisterende feed. Jeg vælger mit Creavilla Shopping feed. Jeg loader det. Og nu åbner Intelligence herop. Så det jeg kan gøre nu, det er at jeg kan sige, jamen nu skal jeg lige skabe sammenhæng. Og alt det her skal jeg kun heldigvis også lave én gang, så gemmer man det. Og så er det der, når man åbner kampagnen. Og vi kan selvfølgelig hjælpe jer med at sætte det op. Så skaber jeg lige sammenhæng imellem mit design og mit produktfeed. Så jeg tager min, hvad hedder det, title herover, og jeg skal, nu skal jeg se, hvor har jeg et billede. Image link der. Og sådan der, og noget description, det kommer der. Og alt det her kan man jo rette til og styre designet af, at man kan gøre alle mulige forskellige ting og sager. Det er ikke lige det, der var så. Det kan jeg godt lige vise lidt. Og så går man egentlig bare her. Vi kan lige sætte lidt mere op. Vi kan lige vælge et link også. Sådan der. Og så går man egentlig bare op på Intelligence, og så siger, okay, jeg vil gerne lade Intelligence styre de produkter, der skal outputtes. Og så siger man, det er den, der hedder Creavilla. Okay. Hvor mange produkter vil du sende ud? Og nu kan I se, at der står 2. Og hvorfor gør du det? Jamen det er fordi, jeg har mappet 2 blokke op, eller 2 kasser op her. I kan se, der er 1 her, og så er der 2. Havde jeg nu haft 3 på række, så er der stået 3, og 6, og 9, og 12. Så nu står der 2. Og nu kan I sige, nu kører det dividerbart på 12. Og så stopper det afhængig af, hvor mange produkter har jeg egentlig i butikken. Og I kan se, jeg har ikke mere end 16, eller måske 17 produkter.
Og så kan jeg sige, jeg vil godt have 4 produkter ud. Okay. Og så siger man simpelthen, så står der hernede og siger, at kampagnen bliver ikke sendt, hvis ikke vi minimum får 2 produkter tilbage. Og så må man sige, hvorfor ikke sende den, hvis der var 1 produkt? Nej, det gør vi ikke, fordi så vil det simpelthen ødelægge designet. I har valgt, at der skulle være et design her med 2 produkter. Og det er det. Så skal I ikke sætte mere op. Jo, altså vi skulle selvfølgelig lige gå herover. Nu gør jeg det lige for den gode sags skyld her. I skal selvfølgelig lige gå over og lave lidt design, og så sige, at det må ikke køre over flere linjer. Vi begrænser lige karaktererne, og vi sætter lige feedet op her. Sådan her. Og det kunne være, at vi skulle gå. Nu kan vi sige, at nu lavede den 3 punkter, fordi den ikke måtte blive for lang, så den brød noget. Nu kunne vi sige her, at den skulle måske venstre stilles, og vi skulle have den ned i sådan, og det kan være, at vi vil have 130 karakterer. Sådan. Det er det. Der kommer en lidt pænere markering her af, at IntelliJ styrer det. Det er vi faktisk glemt, for at være helt ærlig. Så det ruller vi ud lige om lidt, så man bedre kan se det. Men det er alt, hvad I skal gøre. Så gemmer I feedet og gemmer kampagnen. Og så sørger vores algoritme, samarbejde med Google, for at det er de mest relevante produkter til den enkelte modtager, der bliver sendt til netop dem. Så det var egentlig det, kan man sige. Så hvis I nu, ja, når det er sat op, og de fleste af jer, der er godt i gang, I har jo produktfeed sat op, I har noget tracking, ja, så skal man lige ind og redigere tracking, og sørge for, at lidt flere felter lige bliver mappet op. Man skal lige pege på sine dybe data, hvis man har det. Og så må man trykke start, og så skal man gå ind i det kampagne, man allerede har sat op med noget produktfeed, og så skal man sige, kære ven, nu er det ikke en regel, der styrer det, nu er det en algoritme. Og så peger man på det i stedet for, vælger hvor mange produkter, man vil have ud, gemmer sin kampagne, og kampagnen kan jo selvfølgelig, man kan sige, hvis I går herover, I kan jo selvfølgelig gå ind og sige, jamen, jeg vil gerne over det, nu kan jeg putte ind i, jeg kan også putte over, området putte over, og sige, der laver jeg lige noget manuelt, så tager jeg et, ja, hvad kunne det være, jeg kunne tage et billede her fra Pixel, som så er lige et stockfoto måske, og sætte ind og siger, jamen, over det vil jeg gerne have, det her billede, og jeg putter noget tekst ind manuelt, og jeg gør, hvad jeg nu har lyst til. Så I kan selvfølgelig bygge kampagnen, ligesom I vil. Og I kan også putte andre feeds ind, som ikke behøver at være styret af IntelliJ. Og så kommer der et spørgsmål fra Thomas, der siger, kan man efterfølgende se, hvilke produkter, der er sendt til enkelte modtager? Det kan man faktisk godt, fordi vi har en feature, hvor man rent faktisk kan få lige nøjagtigt en eksakt kopi af den kampagne, der er blevet sendt. Vi har rejsebureauer for eksempel, som siger, at rejserne skifter pris ret ofte, så vi vil gerne kunne fra vores system, vores interne system, når en kunde ringer ind, så vil vi kunne trykke på en knap og se det sidste nyhedsbrev, som den her kunde har fået. Lige nøjagtigt det, kunden har fået. Så vi har en feature, der gemmer lige nøjagtigt den kampagne, der er blevet sendt til de enkelte. Og alle skriver, at du kan ikke se, hvad de andre skriver i chatten. Nej, det kan I faktisk ikke, medmindre I vælger at sende det til både panelist og attendees. Så kan I ikke se det. Hvis der kun står panelist, så er det kun mig, der får chatten. Så det bestemmer I selv, når I skriver, om I skriver, så andre ser det også, eller I kun skriver, så det er mig, der ser det. Og nu kan I se det her eksempel. Jeg har jo ikke puttet en pris ind, og før pris og alt muligt andet. Det er jo ren design, ren design kosmetik. I kan jo stadigvæk, alle de produktinformationer, I har, dem kan I jo stadigvæk putte ind her. Det er jo ikke sådan, at I er begrænset af, at vi kun kan outputte nogle ting. Vi kan outputte alt det produktinformation, I har. I virkeligheden, det algoritmen gør, det er, den vælger bare, hvad er det for nogle produkter, den enkelte person skal have, og så hiver vi den og sørger for at bygge mailen rigtigt og sende ud, så I heller ikke får et dumt billede eller en statisk blog eller sådan et eller andet, som nogle predictive tjenester er nødt til at gøre, fordi de ikke, kan man sige, er bygget af sådan altså nogen som os, som har resten af systemet. Så det er egentlig, man kan sige, det er sådan, det er. Og så kommer de næste versioner af IntelliJ, de kommer jo lige om lidt. Web bliver tilføjet. Hvad betyder det? Jamen det betyder, at så kan I erstatte, hvis I bruger en anden tjeneste som prediction, eller I kan begynde på at bruge produktrekommenderinger.
på jeres webside også. Og der kommer nogle forskellige algoritmer, så I siger, jamen, her er der en, der er optimeret til at putte ind i min kurv, her er det på min forside, her på min kategoriside. Det har en pris at bruge de her rekommenderinger. Det har en pris afhængig af, hvor mange kald, der bliver lavet. Og et kald returnerer som sagt op til 100 produkter, målrettet den enkelte person. Vi har lagt os med en meget, meget fair pris. Det vil sige, at vi har lagt os rigtig godt i markedet, synes vi selv, prismæssigt på det her. Vi har valgt at sige, at der er ikke forskel på, hvor I ønsker at bruge de her rekommenderinger. Vi har lagt mærke til i markedet, at det desværre sådan, at man prissætter rekommenderinger ud til e-mail meget, meget dyrt i forhold til rekommenderinger ud på web. Vi har valgt at køre samme pris, så vi har kigget på helt banalt og sagt, jamen, hvor ligger prisniveauet henne, og hvad koster det også at drive det her, og hvor billigt kan vi sælge det? Og det har vist sig at være under, hvad andre tager til web, og det har vi så valgt at tage til på alle kanaler. Vi kommer også til at bygge search ind, så man kan bruge som rekommenderingerne her som søgemaskine, og man kan sige, at måske den største forskel er, at I får al adfærden fra kontakterne med, altså al e-mail-adfærden med, og I kan få al den historiske adfærd fra x kanaler, I handler på. Det er også ret relevant, hvis man nu, vi har mange B2B-kunder, og der foregår meget salg ved, at folk ringer ind, eller de order i, måske via noget EDI eller andet, så det kører udenom webshoppen. Men det skal jo stadig være datagrundlag for at lave de bedste anbefalinger på webshoppen, uanset om det er B2B eller B2C. Og der er et kæmpe datagrundlag, man mangler. Det mangler I altså ikke med os, fordi vi netop kan integrere alle de her dybe data ind som en del af det predictive grundlag. Et spørgsmål fra Brian også, kan jeg se, om man kan opvarme mailserverne, så man ikke ryger i spam. Ja, det har vi også tracking på. Jeg kan lige række ud til dig bagefter, og så kan vi tage en snak omkring, hvordan det er, vi gør det, og hvordan det er, vi leverer. Vi leverer selv, og vi driver selv vores eget leveringssetup, både i forhold til GDPR. Vi skal simpelthen have styring på det. Vi skal være sikre på, at det ikke i virkeligheden er en server i USA eller amerikanske ejere eller noget, som får adgang til det statistiske grundlag. Så derfor har vi valgt at drive leveringen af kampagnerne selv også. Og vi har valgt meget høj etik på det i forhold til certificeringer. Det betyder ikke, at noget for os ikke kan ryge i spam, men vi gør vores absolut bedste. Vi sørger for at have ordentlige afsender, og vi sørger for, ja, man kan sige, at helheden hænger sammen. Hvis I har nogle spørgsmål, så er I velkommen til at skrive til mig, række ud på vores chat til mine dygtige kollegaer ude i supporten. I kan skrive til mig på den her adresse. Mange af jer har måske min e-mail-platformadresse, den virker selvfølgelig også. Men lige for at fremme transitionen yderligere hen imod, at vi kommer til at kalde os marketingplatform om lidt, jamen så ligger det der. Jeg ved ikke, om der er flere spørgsmål. Vi har lige halvandet minut endnu, kan jeg se. Så vil jeg sige tusind tak, fordi I deltog. Jeg havde faktisk ikke regnet med, at der ville komme så mange til sådan lidt små, nørdet emne. Men AI er hot. Så tusind tak for det, I har deltaget, og fortsat god dag til jer. Hej hej.